Tippet nok, Steven, ellers så dør du. Han prøver at få et skud på mig her, hvor jeg står her. Så ikke bare der, jeg går herom. Jeg stiller mig så lige herinde, så kan de få lov til at komme hele vejen her. LOL! Fucking hacker! Oh god! Du er ikke. Nej! En P90. Det var mig, der fik ham i går. En kommer ind nu. Hvad du? Han kom sgu da igennem væg. Kom så, motherfucker, jeg har en shotgun til dig. Det er min P90, det der. Det er fucking min. Det er Bugs P90. Ja, men jeg siger bare det. Fucking hacker, hvad vil du? Ja, okay, han står der. Pas på vinduet, pas på vinduerne. Nej, nej, jeg siger bare, det er den, jeg døde med. Hvis du holder øje med bagved og gulvet og sådan noget, så holder jeg øje herude. Du kan høre, de er lige nedenunder. Ja. Du burde tage en del 5, snart. Fuck, hvor er I ringe, mand. Kom bare igennem gulvet. Hvad vil I hacker, mand? Jeg vil have et sikkert, at de skal være ude ved det vindue lige bag dig. Nej, men jeg håber lidt right til lidt ind. Men du kan jo ikke tage noget her. Du kan jo ikke stå sikkert nogen steder. Du skal jo stå hele tiden og kigge over det hele, fordi de popper bare op igennem gulv og jeg ved ikke hvad. Kommer ned igennem taget og sådan noget. Gulv og vægge og tag. Han skød ikke engang. Han skød ikke en eneste gang, mand. Hov! Det var ikke engang med, det var ikke med vilje. Det var ikke fucking med vilje. Du måske bør et godt skud her. Har du en selv? Ja. Pas på nu. Nej. Jeg tror, at de er ude på balkonen eller et eller andet. Nej, nej. Pas på ude i vinduerne. Han er heroppe. Han rendte ned. Fucking wuss, mand. Cunts. Eller han rammer jo slet ikke. Han står på trappen. Så kan man ikke engang skrive pulsis. Jeg kan ramme ham i ægget herfra, tror jeg. Nej, lad være. Bare lad jo, være. Jo, du kan. Han kan, jo, han kan ikke ramme han, kan, han burde ikke kunne ramme mig, det er kun hans hoved, der stak op. Nej, han kan ikke ramme dig. Hvis han gør det der igen, så plukker jeg knoppen med. Det skulle du bare have gjort der. Hey, jamen det er bedre at spille safe. Er I begge to med i clan? Nej. Okay, kan jeg så få invite? Ja, du ved hvor vi er, mand. Og vi står og kunne holde øje herinde. Vi skyder ikke nogen andre. Nej, lige, nu, nej. Lige nu må du lige vente. Fuck, hvor er det. Det er nok de dårligste hacker, jeg nogensinde har rendt ind i det her. Jamen jeg er nummer 18, hvis han er. Jeg kommer nu. Det er de tålmodigste hacker, jeg har rendt ind i det. Ja, for helvede, mand. Det er da fordi, de ved, at den første han røg ned lige så hurtigt, som han stak hovedet op igen. Jamen han var sgu også dårlig, mand. Han var syg i hovedet. Jeg tror ikke, han kan skyde. Jeg tror, han har lagt våbenet var inde i væggen. Og de er blevet zombier nu. Jeg dør de bare zombier. Han er blæseren hækket, men han kunne ikke nå ramme. Tag dem igen. Lad den tilbage, eller? Men det var deres noclipper dude, der røg der. Så ja, den næste... Var en af dem, der løb, så den næste er ESP'eren, og så har de en aimbotter. Da jeg døde, så var der tre med... Ja, ja, men der er også en på trappen. Og der var en, der slog mig ihjel. Kan du huske, hvad han hed? Han hed Lama Fox. Lama Fox. Står han på trappen endnu, eller hvad? Nej. Men jeg kan ikke se ham. Men det kan det godt være, at der kun er en af dem. Jo, han står lige nede på en... Han står og kigger op igennem gulvet. På barricade nede i bunden. Er der bare sådan, jeg er lige bag dem lige. Ja, men de ved, du kommer. Husk det. Du jeg skal... Jeg husker, det kun var ham og hæk.
Der er minimum en, jo. Ja. De er to, de er to. De er to. Bare løb ud og så prøve at skyde ham. Wow. Hvad sker der lige der? Hvad skød du for, Buk?